Hej og velkommen her til den 20. december. I dag vil vi snakke lidt om, hvor meget vi egentlig pynter op til jul. Det er jo ikke alverden. Nej, det er lidt... kommer lidt en nisse op. Vi har nogle... Klipdrop. Nej, det hedder det ikke. Klarborg nisser. Klarborg. Ja. Det er ikke et triptrop, det gør. Nej. Og så kommer lige lidt smule andet, en enkel dekoration med lidt lys i og sådan lidt. Men det er altså ikke det helt store. Nej. Så kommer lidt lysfigur op. Sådan er det efter, hvor meget vi er humør til det år. Ja. Hvor mange der kommer op af dem. Så det er ikke sådan noget, vi går vanvittigt meget op i. Nej, det kan man sige. Så. Juletræ? Nej. Det har vi ikke. Altså... Når du kunne også, så... Nej, det gider vi ikke, det bøv. Nej. Så. Det kommer ikke over. Nej, det gør ikke. Så. Det er ikke sådan, at vores hus bliver overfyldt med julepynt overhovedet ikke. Nej. Nogle år ser vi også lidt lys op udenfor. Ja. Så. Men det er sådan lidt forskelligt, hvad vi lige synes, vi føler for det år. Åh, ja. Hvor er vi i tid til? Ja. Men skal vi ikke bare sige, kan I hygge jer, til vi ses i morgen.